Hej og velkommen til en verden af fede oplevelser. Med inspiration, opskrifter og masser af sjov for både begyndere og garvede grillere. Hos Weber er vi meget mere end bare en metalgrill. Vi er underholdningsbranchen. Vi vil gerne underholde og inspirere jer til ikke blot at være glade amatørgrillere, men ægte backyard heroes. Med nøglen til det hele, Weber-ID'et. Så skynd dig at få dit eget unikke Weber-ID, som giver adgang til hele Weber-universet. Weber-ID'et giver dig mulighed for at kommunikere med Weber, at bookmarke dit favoritindhold og at dele det med familie og venner. Med dit Weber-ID kan du også nemt booke kurser på Grillakademiet og holde styr på de kurser, som du allerede har taget. Du kan endda tilmelde dig længere og sammenhængende kurser og dermed få muligheden for at erhverve et ægte grillcertifikat. Du kan kommunikere med Weber og dele relevant indhold på de sociale medier. Og så må du ikke gå glip af muligheden for at opdatere dine venner om de kommende kurser, som du har tilmeldt dig på Grillakademiet. Alle Weber-kunder er unikke. Derfor spørger vi med Weber-ID'et til dine interesser og favoritemner. Og før du ved af det, vil du modtage et skræddersyet nyhedsbrev med fokus på dig og dine specifikke grillvaner. Med et Weber-ID kan du også registrere din grill og modtage serviceinformationer om netop denne grilltype. Du kan endda uploade din kvittering, så du har styr på den i hele garantiperioden, og samtidig gør det nemt og hurtigt for vores kundeservice at hjælpe dig. Tilgængelighed er omdrejningspunktet for Weber-ID'et. Lige når det passer dig, kan du planlægge den perfekte grillaften ved at finde alle accessories og produkter online fra sofaen. Du har alle muligheder for at gøre dine gæster grønne af misundelse. Du er ikke alene. Bliv inspireret af andre og del dine egne erfaringer med Weber-fans fra hele verden. Med adgang til et verdensomspændende fællesskab kan du kommunikere med internationale brugere og få tips og værdifuld information fra nær og fjern. Tøv ikke med at kontakte os, hvis du har spørgsmål. Weber-ID'et gør det hurtigt for vores kundeservice at identificere dig og finde de helt rigtige reservedele eller accessories til netop din grillmodel. Velkommen til Webers digitale fremtid, hvor kunden for alvor er i centrum. Tilmeld dig i dag. Eventyret er allerede begyndt.